Her er Uleskolen, en helt almindelig skole i Danmark. Det er mandag, og 2. B har frikvarter. Lad os prøve at se på, hvad der sker i skolegården, og læg mærke til, hvordan børnene taler til hinanden. Sigurd og Katrine er uenige om, hvem der skal have den blå cykel. Slip. Jeg havde den først, Katrine. Du er så strid, og du tager alt legetøj fra os andre. Nej, det er dig, Sigurd. Jeg hader dig. Du er den dummeste dreng, jeg kender. Skrid med dig. Du er også dårlig til at cykle. Det siger de andre også. Nå, og du er bare mega nederen pattebarn. Du græder nok om lidt, gør du? Det gør du altid. Det gjorde du også i sidste frikvarter. Det var mig, der fik den cykel først. Du kan bare fise af og lege med dukker med dine tøsveninder. Nær ved. Du kan fedt fise af og lege med dine åndssvage drengevenner. Jeg hader drenge, og specielt dig, Sigurd. Hvad siger de nu? Nu kommer den samme episode, hvor børnene snakker lidt anderledes. Læg mærke til, hvordan de nu taler sammen. Ja, slip. Jeg havde den først, Katrine. Du er altid så strid og tager alt legetøj fra os andre. Nej, slip selv, Sigurd. Det er dig. Det er altid dig, der tager tingene fra os andre. Ej, skrid med dig. Du er også dårlig til at cykle. Det siger de andre også. Ej, Sigurd, faktisk er jeg ret god til at cykle, og det ved du også godt. Så hvorfor siger du så noget? Det er for... du er bare dårlig til at cykle. Men når du siger det til mig, så bliver jeg altså rigtig ked af det, og du kan ikke være det bekendt. Slet ikke rart, og alle de andre kigger også på os. Ja, det er fordi de ved, at du bare strider og vil stjæle alt for os andre. Det passer jo ikke. Hvad hvis vi deles om den? Så kunne vi begge to cykle på den i frikvarteret. Hvordan tænker I, at den konflikt ender? Hvad tror I det næste er, Katrine og Sigurd siger? Anita har været på ferie i Tyrkiet. Hun har fået en ny kjole. Hun går hen imod Inge og Kaja. Ej, se Kaja, Anita har vist fået nyt tøj. Ja, hun tror vist nok, hun er smæk moderne. Ej, helt ærligt, Kaja, det er da for grimt. Jeg kan så godt høre, hvad I siger. Nå, og hvad så? Det må du da godt. Og man kan da ikke komme i skole med sådan noget tøj. Hvad tror du, det er fastelavn eller hvad? I er bare død misundelige på mit nye tøj. Og det der tøj, det tror jeg nok ikke, det er. Er det heksetøj eller hvad? Ja, der er der ingen, der gider lege med en, der går i sådan noget tøj. Hold op! I er bare mega dumme! Jeres tøj er bare super grimt og umoderne, og jeg gider heller ikke lege med jer. Så er det et par idioter. Skrid med jer! Og skrid dig selv! Hold da op. Hvad siger de nu? Nu kommer den samme episode, hvor børnene snakker lidt anderledes. Læg mærke til, hvordan de nu taler sammen. Ej, se Kaja, Anita har vist fået nyt tøj. Ja, hun tror nok, hun er smæk moderne. Ej, så helt ærligt, Kaja, det er da for grimt. Hun ligner en, der er på vej til festlavnsfest eller sådan noget. Anita, du kan da ikke komme i skole i sådan noget tøj. Du ligner en tumpe. Altså, når I taler sådan om mit nye tøj, så bliver jeg altså ked af det. For jeg har altså fået det af min mormor på ferie i Tyrkiet. Hvorfor siger I så noget om mit tøj? Hvordan tænker I, at den konflikt ender? Hvad tror I, at Kaja og Inge svarer på den besked? Hvordan har de det? Her er Ole, Jens og Henrik fra 2. B. De kan rigtig godt lide at spille fodbold. Hey Ole, skyd, jeg er fri, skyd! Hvor så det sjovt ud. Hold kæft, din nar, det gjorde faktisk herreondt. Lad nu være, tudefjæs. Du ville selv have, jeg skød bolden til dig. Og du røg bolden sidst, og du henter den. Du kan hente den lortebold selv. Du er bare sådan en tudeunge. Du tuder altid, fordi bolden rammer dig bare en lille smule. Ja, og hvad med dig, hva'? Du er mega tarvelig. Du skyder altid efter hovedet med vilje. Ja, det var dig, der skød, så du henter. Hold nu kæft og hent den. Ja, gud ved, ej,
det var dig, der skød. Du skyder altid bolden væk, og du gider aldrig hente. Du henter den, ellers er klassebolden væk. Og det er din skyld, og så skal du købe en ny. Hvad siger de nu? Nu kommer den samme episode, hvor børnene snakker lidt anderledes. Læg mærke til, hvordan de nu taler sammen. Hey Ole, skyd, jeg er fri, skyd! Det så altså her grineren ud, Jens. Er du okay? Ja, det er okay. Har du hentet bolden? Det må være en selvhenter. Det var dig, der rørte den sidst. Det er ikke fair. Bolden ramte mig i skallen. Det gælder ikke, når man bliver ramt i hovedet. Men du rørte den jo sidst. Jeg synes altså ikke, det er ok, når det var dig, der skød. Men en eller anden skal jo hente bolden. Hvordan tænker I, at den konflikt ender? Hvad tror I det næste er, Ole eller Jens siger?